Den første er der nok en del, der jeg der er, der har hørt før, for den har jeg spillet rigtig mange gange. Det er nok, synes jeg selv, den bedste sang, jeg har lavet på tysk, det må jeg jo selv bedømme. Det er en afskedssang, så hvis I synes, det er noget højt, så kan I bare gå. Og den fider desværre stadigvæk i A'et. Skal jeg skrue ned i min egen guitar? Og den handler egentlig om, at man finder ud af, at den man er sammen med, ikke er den rigtige alligevel. Thank you.